Det er mørkt hele døgnet. Kun det fantastiske sydlys bølger i morgengryet hen over himlen. Først i august bliver dagene lysere. Solen får temperaturen en smule op, men den ligger stadig et stykke under frysepunktet. Nu klækkes kejserpingvinernes æg. Selvom hannen har fastet i 4 måneder, har den stadig overskud til at gylpe en særlig proteinrig væske op fra krogen til ungen. Det kan ungen klare sig på de første par dage. På det tidspunkt skal hunpingvinen vende tilbage fra havet med føde. Det gør den også. Og så er det endelig hannernes tur til at drage til havs og æde. Ungerne tilbringer størstedelen af tiden i de første 3 til 5 uger på fødderne af en af forældrepingvinerne, især når kulden er værst. Den voksne læner sig tilbage på halen og løfter samtidig fødderne fra isen. På den måde undgår den at miste kropsvarme gennem fødderne. Kejserpingvinhannen og hunden skiftes til at hente føde fra havet. Hvis solen skinner, løfter pingvinerne hovedet mod den for at blive opvarmet mest muligt. Isen begynder at smelte. Pakisen bryder op og gør turen fra kolonien til havet kortere. Det bliver nemmere at skaffe føde. Solen kommer højere på himlen og får temperaturen op over frysepunktet midt på dagen. Kejserpingvinerne har gennem tiderne tilpasset sig vilkårene på Sydpolen. De er også meget dygtige dykkere. Kejserpingvinen kan holde sig under vandet i 18 minutter og kan dykke næsten 300 meter efter føde, hovedsageligt små blæksprutter. I havet er andre dyr på jagt, for eksempel vittelsælen, som lever af fisk. Men det vigtigste fødeemne i Antarktis er det lille, rejeagtige krebsdyr krillen. Den er hovedføde for mange hvaler og samles i sværme, der kan strække sig over flere hundrede kvadratkilometer og omfatte millioner af tons føde. Krill er også hovedføde for en anden pingvinart, adeliepingvinen. Dens raspede tunge gør den i stand til at fange det glatte bytte. Det er september og forår i Antarktis. Temperaturen er stadig mest under frysepunktet. Efter 6 måneder ude på havet vender kæmpestormfuglen nu tilbage for at yngle. Den har fløjet mindst 1 gang rundt om jorden.
i det berygtede bælte af stormvinde mellem den 40. og den 50. breddegrad. På havet lever den af blæksprutter, fisk og krill. Den størrelse gør, at den holder godt på varmen. Reden bygger den på den flade jord, der begynder at dukke frem af sneen. Skarven er også kommet. Hannerne samler tang, som de giver til hunderne som redemateriale. Gode redepladser er sjældne ved Antarktis' skrubbede kyster. Derfor bygger skarvene deres reder samme sted hvert år. I oktober har kejserpingvinerne halvstore unger, mens adeliepingvinerne, kæmpestormfuglen og skarvene har travlt med at bygge rede. I alt er der kun 12 fuglearter, der yngler i Antarktis, et kontinent, der er 2 gange så stort som Europa. Til gengæld er antallet af de enkelte arter så meget desto større. Pingvinkolonierne anlægges på den flade strand, og adeliekolonier kan omfatte 100.000 pingvinpar. De er monogame, de har samme partner år efter år. De kan genkende hinanden på skriget og søger hinanden ved den redeplads, de har haft tidligere. Deres vigtigste redemateriale er sten. De er sjældne heroppe og må nogle gange stjæles fra en nabo. Stenene bruges til at bygge en platform, så æggene bliver hævet op over smeltevandspytter. Hannerne næbes om redepladserne og hunderne. Adeliepingvinen er aggressiv. Dens kurmageri er meget mere energikrævende end kejserpingvinens. Det er svært at se forskel på han og hun, men i parringstiden er dem med de snavsede brystfjer som regel hunder. Hos kejserpingvinerne forsvinder mere og mere af pakisen. Det åbne hav kommer tættere på kolonien. Ungerne bliver større og tykkere, men i særlig hård kulde søger de stadig varme hos hinanden. Endnu nærmere Sydpolen, i Shackleton Mountains og Victorialand, godt 300 km fra kysten, ligger snepetrællen på rede i klippesprækkerne. Den slægtning, kapduen, yngler nærmere havet på klippeafsatser i læ for vinden. Reden omgæres af udvalgte sten. November. Nu har adeliepingvinerne æg. Under udrugningen anbringes ægget i en særlig rugepose. Her ligger de i kontakt med pingvinens hud og kropsvarme på 39 grader. Hannen og hunden skiftes til at ruge. De første 2 uger har hannen ægget, så overtager hunden det i 5 dage. Adeliepingviner er flokfugle, men de er også hurtige til at hakke. Derfor sørger de gerne for at anbringe reden uden for hinandens rækkevidde. Kjoven, en rovmåge, er sjældent langt væk. Hvis adeliepingvinernes æg er blevet hugget, gør de intet forsøg på at få det tilbage eller jage røveren væk. Thank you.
Bjoven yngler altid i nærheden af sit jagtbytte. Dens yngletid falder sammen med disse arters, så den er altid sikker på føde til ungerne. Der er to slags her, storkjoven og sydpolarkjoven. Deres udbredelsesområder overlapper hinanden, og de kan også parre sig indbyrdes. Reden er kun en fordybning i jorden, måske foret med mos. Nogle terner er gået til angreb på en dominikanermåge, som har våget sig for tæt på ternernes æg. Deres energiske forsvar får mågen til at opgive forsøget. Ternerne venter en tid, før de vender tilbage til deres reder, for ikke at afsløre, hvor de er. Æggene ligger mellem de bare sten, men er godt kamufleret i farven. December er højsommertid med dagslys døgnet rundt, selvom der stadig kan komme hårdt vejr ind imellem. Der er uro i flokken af adelige pingviner, for æggene er ved at være udklækket. Det er hannerne, der har stået for den største del af udrugningen. Det betyder, at de har tabt omkring en tredjedel af deres vægt, fordi de har måttet undvære føde. Æg nummer to er som regel lidt mindre end det første og udklækkes først en dag eller to senere. Mens ungerne er helt små, bliver en af forældrene altid ved reden for at beskytte dem mod kjoger, men mange går til alligevel. De voksne skiftes til at hente krill fra havet til ungerne. Tusindvis af sultne unger venter på føde og skaber stor trafik til og fra havet. Herude venter de største farer. Når søleoparden har taget sin del, opsamler andre de olieholdige rester.
De antarktiske have giver også føde til Wilsons stormsvaler. Det ser ud som om, de går på vandoverfladen. Men ved nærmere eftersyn kan man se, at de døber fødderne ned under vandet. Samtidig breder de med en lynbevægelse den gule svømmehud ud mellem tæerne. På den måde opskræmmer de byttet. Hovedsageligt krill, som så bliver lettere at fange. Wilsons stormsvale er en af de sidste af sommerbeboerne, der begynder at yngle. Det har taget fuglene 8 måneder at nå de 30.000 km hertil over Atlanterhavet. Deres redekolonier ligger i dybe ravner i klipperne, altid i nærheden af kysten. Stormsvalens lange ben, som bruger sig elegant på havoverfladen, virker mest som om de er i vejen, når de skal ind i redehullerne. Når de begynder at yngle, er det allerede midsommer, og der er ingen fare for, at deres redepladser skal snige til. Men vejret på Antarktis er altid lunefuldt. Adelige pingviner er polstrede til den intense kulde. Deres meget tætte fjerdragt indeholder et isolerende luftlag. Under det har de et tykt fedtlag og et specielt karsystem, der forhindrer, at de mister varme gennem luffer og ben. Isoleringen er så tæt, at sneen ikke smelter på dem. Men ungerne er stadig sårbare over for kulde og omkommer, hvis de ikke bliver holdt varme af de voksne. Sidst i december har også kjoven fået unger. Den yngste unge bliver som regel domineret af den ældste, og den overlever kun, hvis der er særlig meget føde. Til sidst udklækkes også skarveungerne. De voksne skarve pudser hinandens fjer. Det er et vigtigt led i samhørigheden hos et par. I modsætning til alle andre antarktiske fugle, er skarvens unger nøgne, når de klækkes. Det er i januar. Langt inde i Antarktis kommer snepetrællens unge nu ud af ægget. Ungen bliver i reden i omkring 7 uger. Ligesom snepetrællen får kapduen også kun én unge. Denne unge er 5 uger gammel. Den opfødes på en blanding af krill og fisk. Antarktis i januar har lange dage og masser af føde. En Wilsons stormsvale venter på føde. Længere sydpå er nogle af kejserpingvinungerne nu begyndt at fælde dunlaget.
Det vil sige, at de snart selv kan gå i havet efter føde. Havet er nu kommet helt tæt på kolonien, så ungerne ikke behøver at gå så langt. Pingvinerne anlægger som regel deres koloni på steder, hvor isforholdene er stabile fra år til år. Men hvis pakkeisen et år bryder meget tidligt op, kan det betyde, at mange unger drukner, fordi deres dunlag suger vandet til sig. Men normalt vokser ungerne op og tilbringer 5 år i havet eller som ungfugle sammen med kolonien, før de parer sig. Forældreparrene har nu 3 måneder fri, før de begynder forfra på den krævende yngleproces igen. Kæmpestormfuglens unger er ikke helt flyveklare endnu. Kæmpestormfuglene er nogle af de første til at bygge rede, men ungerne er længe om at vokse til. Skarveungerne er nu 5 uger gamle og lige så store som de voksne. De kræver føde ustandsligt. Snæbletrællens unge vokser til. Her, højt oppe i Shackleton Mountains, bliver dagene allerede kortere, og temperaturen falder. Så nu haster det med at få afsluttet yngleprocessen så hurtigt og vellykket som muligt. Kæmpestormfuglens unger klarer sig allerede en stor del af dagen, nu da de er store nok til selv at forsvare sig mod angribende kjover. Forældrefuglene er væk hele dage af gangen for at søge føde i havet. Når kæmpestormfuglen er fløjet af reden, opholder den sig de første 7 år ude på havene. Den kan have krydset Antarktis flere gange, før den så endelig vender tilbage til sin fødekoloni for at yngle. Kæmpestormfuglenes unger bliver flyvefærdige i marts og april måned. Tidspunktet hænger blandt andet sammen med, på hvilken breddegrad de befinder sig. Nu er Adelie-pingvinungerne i færd med at fælde deres dun. Der er blevet trængsel i kolonien. 300.000 pingviner og dårlige toiletforhold. Behovet for føde bliver større dag for dag, og de voksne pingviner bruger mere og mere tid om dagen på at skaffe føde. Imens rykker ungerne sammen for at holde varmen og stå sammen imod eventuelle angreb fra kjover. Pingvinerne fodrer kun deres egne unger. De genkender ungerne på stemmen. Kolonien har også skraldemænd. Nogle skedenæb holder til omkring stedet. De tager kasserede føderester, ekskrementer og de døde kroppe af pingvinunger, som ikke har kunnet overleve. Skedenæb er beslægtet med duer og er den eneste landfugl på Antarktis, med kun en antydning af svømmehud mellem tæerne. De yngler på den antarktiske halvø i reder, der er sammenstykket af en bunke fjer og gamle ben og føderester, alt sammen gemt bag en klippe eller i en dyb sprække. Hup.
Efter 2 ugers fældning er adeliepingvinungerne klar til deres første svømmetur. Når de samlet kaster sig ud i det kolde hav, er de et let bytte for søleoparden, der hele tiden holder sig i nærheden af kolonien. I midten af februar går den antarktiske sommer på hæld. Adeliepingvinernes yngleplads er forladt. I marts samler ternerne sig i små grupper. De har tilbragt et par måneder i Antarktis og gør nu klar til deres meget lange træk nordpå. 18.000 km til den anden ende af kloden og deres ynglepladser i Arktis. Fra Antarktis flyver de op over Kaplandet i Sydafrika og videre over de tropiske have. De flyver op langs Vestafrikas kyst og op til Europa og Nordatlanten. Rejse fra den ene polarsommer til den anden, ser ternerne formentlig mere dagslys end noget andet dyr. Og efter det længste træk i dyreverdenen, danner ternerne deres ynglekolonier i Arktis først i maj måned. Antarktis er et kontinent med vand til alle sider. Arktis er derimod et hav med kontinenter til alle sider. Antarktis har ingen landpattedyr, og dets eneste landfugl var skedenæb. I Arktis derimod gør de lange landtunger, der rækker herop nordpå fra Europa, Asien og Amerika, det muligt for både landfugle og landpattedyr at nå op til det nordlige ishav. Og på det isdækkede hav har isbjørnen sit domæne. Ismågen er den nordligste fugl i verden. Den holder tit sammen med isbjørne og æder deres levninger og ekskrementer som fødetilskud. Arktis er også hjemsted for polarræven. Den er et ihærdigt rovdyr, som alle arktiske fugle må prøve at gardere sig mod i deres levevis. Gennem vinteren har polarræven en hvid pels, der kamuflerer den i sneen. Nu skifter pelsen farve til brun sammen med omgivelserne. Pingviner, som er så talstærke i Antarktis, er der ingen af i Arktis. Til gengæld yngler mange lomvier her. Lomvier ligner pingviner en del, men de kan flyve og bygge rede højt op på klippesiderne, hvor de er i sikkerhed for rovdyr. Men det sker, at en unge mister fodfæstet på klippen og ender som føde for en sulten polarræv. Selvom årstiderne er modsat i Arktis og Antarktis, er kravene om tilpasning for at overleve de samme. Det er maj,
og forår på den nordlige halvkugle. Fjeldryben skifter den hvide vinterfjerdragt ud, samtidig med at sneen forsvinder fra omgivelserne. Fjerde snesko letter dens gang. Fjeldryben findes overalt i Arktis, fra Sibirien til Alaska, fra Canada til Nordeuropa. Snart kan fuglene igen få vand og drikke. Siden sidste sommer har de måttet æde sne for at slukke deres tørst. Lidt derfra er snespurven allerede begyndt at samle materiale til sin rede. Blandt småfuglene er snespurven den, der yngler længst nordpå. Det er hunden, som bygger reden, som regel i en klippesprække, imens markerer den sort-hvide han sit territorium ved at synge. Selvom sneen smelter, bevarer jorden et permafrostlag, som gør, at vandet ikke siver ned, men samler sig til smeltevandssøer. Torshanen har et specielt ynglemønster. Når hunden, der er den mest kulørte, har parret sig og lagt æg en gang, går den ud og finder en ny mage. Både hannen og hunden udvælger en redeplads, men det er hannen, der bygger reden. Nu har hunden lagt det første af sine to kollegaer. Mens hannen nu udruger æggene og sørger for ungernes opvækst, søger hunden ud for at finde sig en ny mage. Vi er i juni. Sneen smelter i solvarmen, og der ligger en varme dis over landskabet. Fjeldryben har lagt 7 æg, skjult under en stor sten. Både æggene og hundens fjerdragt falder i et med naturens farver. En eller to gange om dagen forlader hunden æggene for at søge føde, men kun i kort tid ad gangen, ellers når æggene at blive kolde. Sydpå ved kysten er søkongen allerede i gang med at opfodre sine unger. Søkongen har en lang yngletid. Derfor starter den tidligt for at få størst udbytte af sommeren. I nogle kolonier er der flere millioner fugle. Rederne er gemt i sprækker, så ungerne kan være i sikkerhed for polarrevene. Ligesom lomvien kan søkongen betragtes som en nordpolsudgave af pingvinen. Men søkongen har en særlig pose på halsen, som den bruger til at samle føde i til ungerne.
I juli har de fleste havterner stadig æg, men nu begynder udklækningen. Den varer i 2 dage. Ungerne forlader meget hurtigt reden for at søge tilflugt blandt stenene. Deres eneste beskyttelse mod polarræve er kamuflage. Mens Antarktis er næsten bar for planter, har Arktis et forholdsvis rigt blomsterliv, blandt andet valmuer og blåklokker. I juli har Arktis stadig midnatssol, og det er den varmeste tid på året. Om dagen kan temperaturen nå op over 20 grader. Nu kommer fjeldrybens unger ud af æggene. Disse 7 æg blev lagt over en periode på 7 dage. Men ungerne kommer alle sammen ud i løbet af et par timer. Så er hunden lettere ved at holde sammen på dem. Mindre end et døgn efter udrugningen forlader hele familien reden. Også snespurven har fået unger. Heroppe nordpå, hvor der er mange lyse timer, fra snespurven flere unger end sydpå. Her er der 7 unger i reden. Den arktiske snespurv hviler kun et par timer omkring midnat, når solen synker ned mod horisonten, og det bliver køligere. Fjeldrybefamilien har forladt reden. Hunden bringer ikke føde, men fører ungerne ned til egnede fødesteder. Selvom hunden beskytter ungerne, er det vigtigt, at de hurtigt bliver i stand til at klare sig selv. Allerede når de er 7 dage gamle, kan de flyve et par meter, nok til måske at undslippe en polarrevs angreb. Sneuglen har fået 3 unger. Reden ligger på den åbne tundra, og sneugleungernes ankomst falder sammen med højsæsonen for lemminger, de små gnavere, som er deres hovedføde. I gode lemmingår kan sneuglen lægge op til 9 æg. I år med få eller ingen lemminger yngler sneuglen måske slet ikke. Hunden går aldrig langt væk fra reden, så længe ungerne er små. Det er hannen, der jager og skaffer føde, døgnet rundt i den lyse årstid. I den åbne tundra finder man denne rede med godt kamuflerede unger. Det er bjerglærkens. Også de voksne fugle falder helt i med landskabet, med lav, mos og andre krybende planter, som forsyner fuglene med frø, knopper og insekter. Bjerglærken tilbringer vinteren i Europa ved kysterne langs Storbritannien, de baltiske lande og ved Nordsøen. Tilværelsen sydpå er meget anderledes end her. Ved de europæiske kyster søger bjerglærken føde i tidevandszonen. I gode arktiske sommer kan bjerglærken få 2 kuldunger, men for at undgå den hurtigt kommende vinter, må ungerne være klar til at forlade reden allerede i midten af august. Den nordligste falk er den hvide jagtfalk. Der er kun meget få tilbage af den, og flere steder er den ved at være udryddet.
Den lever overalt i Arktis. Men ægsamlere og falkejægere har gjort stort indhug i bestanden i dette århundrede. Når jagtfalken får lov til at yngle i fred, bygger den rede det samme sted år efter år, og parrene holder sammen livet ud. Det er august i Arktis. Falkeungen er nu en måned gammel. Dens yndlingsbytte er fjeldryber, og i år med mange fjeldryber kan jagtfalken lægger op til 4 æg. Men i år har den kun en enkelt unge. Hannen har bragt en edderfugl til reden. Fjeldrybens unger er begyndt at skifte til den hvide vinterdragt. I den begyndende kulde samler de sig for at overvintre i flokke. Efterårsstormene begynder at gå over i den arktiske vinter. Fra det ene øjeblik til det andet kan uvejret sætte ind og overmande de svage og uforberedte. Nu er det tid at trække sydpå for alle, der ikke er specielt tilpasset kulden. Et rensdyr er bukket under for kulden, men det giver føde til mange i de følgende uger. Ravnene er de første, der benytter sig af lejligheden til et ekstra måltid. Fjeldryberne har nu fået en fuldt færdig vinterfjerdragt. De begynder først at yngle igen til foråret, men der kan opstå territoriekampe og indledende kurmageri allerede i vintermånederne. Der er føde under sneen. For at overleve, må fjeldryben grave efter skud af dværgpil. Solen forsvinder bag horisonten. Det var 2 måneder, før den dukker op igen. Tusmørket sænker sig over Arktis, og temperaturen falder til minus 40 grader. De fleste fugle er trukket sydover. Kun de mest hårdføre overvintrer.
Når vinteren sætter ind i Arktis, kommer sommeren til Antarktis. For hankejserpingvinerne er den lange faste nu forbi, og de skiftes med hunderne til at hente føde i havet. Arktis og Antarktis, jordens nordlige og sydlige yderpol, stiller begge hårde krav til deres beboeres overlevelsesevne. Enkelte fuglearter har formået at indrette sig efter de korte, men frugtbare sommer i de koldeste egne på jorden. Men kejserpingvinen er den eneste fugl, der kan overleve den værste af alle vintre, den antarktiske.